man har ryddet op i kælderen. Tømt den for gamle bøger. Man kan jo så vælge at køre på lossepladsen. Så skal man til at lege trailer og varevogn, noget vi er. Man kan også bare tage dem ned i en lokal boghandel. De er i forvejen helt vildt med at sælge bøger, ikke? Og så bare lige sådan i det skjulte. Skub dem ind. Det er som om, I får flere og flere bøger herinde, hva'? Ja, vi breder os. Ja, det er godt. Du siger til, hvis du har brug for hjælp, eller? Ja. Fint. Jeg er lige på udkig. Ja. Efter plads. Nå, okay. Det er dig, der har lagt de bøger. Nej. Hvad for nogle bøger? Har jeg også fundet to? Nå, nej. Er nogle bøger, der ikke skulle være der, hva'? Det er biblioteksbøger, jeg satte ud til. Ja. Det var første ladning af bøger. Skal lige blive næsten opdaget, men jeg klarede den. Hvad er den der over, I har i vinduet? Hvad er det for en? Den der lækbær. Den er fed. Den skulle du tage og læse. Ja, jeg er kommet af med alle mine bøger nu. Jeg tror ikke, de falder næste gang. Nu mangler jeg bare lige at komme af med. Jeg har en gammel kaffe. Måske. Heldigvis er der en kaffepresse. Den kan jeg stille. Hej. Den stod ude i butikken, som lige det må være jeres sit. I så vil kaffe, ikke? Ja, men ja. Nej, er det ikke med? Hvad siger du, den var lige ude i butikken. Nå. Så tænkte jeg, I så vil kaffe, ikke? Jo.